Jamen først og fremmest, mange tak for, at jeg må ringe dig op her på Skype. Det er jo lidt under specielle forhold på grund af det her coronavirus og undtagelsestilstanden, der ligesom er, ikke bare i Danmark, men i hele verden jo desværre. Men i grunden til, at jeg jo ringer lige netop dig op, det er først og fremmest fordi, at du jo skulle have været med på den konference, vi laver i... I forskningsgruppen Imagining the Impossible, som skulle have været afholdt her i slutningen af maj på STU, som var en international konference, ligesom forskningsgruppen er det. Altså det er jo en meget bred forskningsgruppe, så man kan sige, at der er nogen, der forsker i, hvad er det, der rent faktisk sker i hjernen, når vi oplever de her imaginære universer eller horror, mens andre mere beskæftiger sig med film, litteraturbøger. Og derfor er det jo, at jeg har ringet til dig, fordi du må være altså en af de forfattere i Danmark, jo, som har allerbedst styr på det her med fantasy-universer. Faktisk før vi begynder at åbne op for det her fantasy-emne, vil jeg gerne høre dig noget om, altså, hvordan situationen er hos dig lige nu. Ja, altså det er jo sådan set ret interessant, fordi i virkeligheden er det jo ikke meget anderledes, end det plejer at være, fordi jeg sidder som regel og arbejder hjemme, og jeg har ikke, altså udover sådan noget som jeres, har jeg ikke nogen, har jeg ikke mange projekter ud af huset. Nej. Det allersværeste, det er den der fornemmelse af, at man ikke ved, hvornår det holder op. Og det interessante er jo, at vi har slet ikke noget beredskab vel, i vores verden. Vi har aldrig nogensinde oplevet, at der var noget, der løb ud af vores kontrol. Og det synes jeg er meget tankevækkende, fordi jeg er jo jeg er hamstret en uge før alle andre. Fordi jeg er jo flygtningbarn. Okay. Min mor var flygtning 3 gange i Europa. Og jeg har brugt mange år på at lære at lade være med at have lære, fordi et eller andet sted i min bevidsthed inde bagved, der ligger hele tiden muligheden for, at det hele bryder sammen. Ja. Så jeg synes, at jeg har måttet arbejde rigtig meget med at sige, jamen, altså, da vi får hverken bomber i hovedet, eller bliver tvunget fra hus og hjem, eller lider nød på nogen anden måde. Det er ovenikøbet solskin, vi kan bare gå ud for, ikke? Ja. Men på den måde, synes jeg, altså der har jeg i hvert fald mærket, at hele det der beredskab, hele den der alertness, har, altså den fylder helt vildt meget. Mm-hmm. Men det er helt sikkert, at den her oplevelse, at den, det tror jeg gælder for rigtig, rigtig mange af os, at vi pludselig får, det er ikke længere en hypotese, at det samfund, vi kender rent faktisk, kan falde fra hinanden i løbet af no time. Da jeg skrev Det Døde Land, hvis vi kan komme ind på det nu. Yeah. Historien er, at vi har en søn, som spiller musik. Han lever ikke af det, men det gider han ikke. Men da han var 12-13 år, der begyndte han at høre rigtig meget dødsmetal. Og det synes jeg faktisk var meget skræmmende. Og så, altså jeg var omkring 50, og det var sådan den der fornemmelse af, at man kan nok ikke forvente, at en dreng på 13-14 år interesserer sig for en kvinde på 50. Så hvis jeg ville blive ved med at have kontakt med ham, så var jeg nødt til ligesom at finde ud af, og møde ham på det, han var optaget af. Og så fik jeg ham til at fortælle om, hvorfor han syntes, det var så fascinerende. Og han viste mig faktisk også en dokumentar, som en antropolog havde lavet på metalmiljøet. Og han var så, ham antropologen, han havde så været heavy metal fans hele sit liv, og så var han blevet uddannet antropolog. Og så havde han lavet sådan en fuldstændig clean antropologisk analyse af, hvad værdierne var. Altså ligesom man ville gøre, hvis man drog i felten. Ikke? Yeah. Og det var enormt interessant for mig, fordi det jo viste sig, at heavy metal, ligesom alt muligt andet kunst, har til formål at give os et rum og undersøge noget, som vi måske ellers ikke ville kunne undersøge, fordi det ville være for farligt. Mm. Eller for besværligt, eller for umuligt, hvad det nu kan være, ikke? Og det, som man undersøger i det her, det er det her, hvor alting er faldet fra hinanden, hvor der ikke er nogen værdier tilbage. Det er virkelig mørket,
Og så, så lavede han en playliste til mig. Og så satte jeg mig og hørte med, man skal nemlig høre det med høretelefoner, fordi så får man alle detaljerne med. Og det jeg oplevede, det var jo, at jeg var ved at dø af skræk. Altså den musik, den går lige i, i skrækmusklen, hvis man har sådan en. Ja. Og det tror jeg, der er mange, der har. Det er lidt ligesom horror også, ikke? Ja, ja, netop. Ja, altså det var virkelig sådan, jeg blev simpelthen så bange. Og der, så skete der så det, så havde jeg jo så muligheden for, ligesom alle andre spilt 50 år, at sige, nå, men jeg skal bare tænke positivt. Væk med det. Vi vil ikke have det her. Det er negativt. Ja. Ja. Men jeg valgte så i stedet for at prøve at gå ind i, hvad det var, der var, hvad det var for en angst. Hvad den handlede om. Mm. Og det blev jo meget hurtigt, nemlig den der angst om, at hele lortet bryder sammen. Lige om lidt, så står vi uden noget som helst, og vi har ingen værktøj i forhold til, hvordan vi forholder os til det. Altså, jeg vil ligesom undersøge det. Prøv at gå ind i det, altså gå ind i det mørke der, og gå ind i alt det der, jeg var bange for, og finde ud af det. Så jeg begyndte at... Jeg laver altid rigtig meget research omkring mine bøger, fordi jeg arbejder meget ud fra temaer, så jeg skal altid ud og undersøge rigtig meget omkring et tema, før jeg kan begynde at skrive. Og en af de ting, som blev meget tydelig for mig, og som også er, altså, kan man sige, temaet i det døde land, eller motoren i det døde land, det er, at hvis vi mister elektriciteten, så er vi faktisk på skideren. Altså hvis der sker en eller anden form for forrykkelse af magnetfeltet rundt om jorden, så brænder alle de der halvledere sammen. Og så har man heller ikke mulighed for at bygge dem op igen. Hmm. Fordi man skal bruge dem til at bygge det op igen, ikke? Så medmindre man så har et meget, meget stærkt styret verdenssamfund, så vil man se, altså hele civilisationen falde fra hinanden. Og det er det, jeg oplever nu også, ikke? Yeah. Altså, vi har jo, det er jo formidabelt, at vi har en stat, der har så stor en sparebøs, så den bare kan kaste penge efter os alle sammen, ikke? Ja. Yeah. Men sådan et sted som USA, 22 millioner arbejdsløse. Ja, præcis. Hvis den, med det antal våben, der findes i USA, der skal ikke ret meget til, at hele det samfund der, fordi der har så svag en stat, at hele samfundet falder fra hinanden. Jeg sad her i weekenden, eller det er sjovt, du siger det, der sad jeg og så den der film Contagion. Den der er sådan lidt en klassiker inden for virus, pandemier. Ja, det er jeg slet ikke. Men ikke super hyggeligt at se lige nu, når det hele ligesom er mere præsent end nogensinde før jo. Men der er det netop også det her altså skrækscenariet med, at man ser nogen begå indbrud og skyde sin nabo, og man ringer til politiet, og de simpelthen ikke har tid til at gøre noget. Men det er jo sådan en interessant balance, fordi vi har jo så levet i 75 år nu, ikke? I måske den eneste, måske bare en parentes i verdenshistorien, hvor alle, hvor de fleste har nok og få har for lidt, ikke? Med fred, med en utrolig stærk stat, som vi har kæmpe stor tillid til, ikke? Men vi har også, altså inden for de sidste 20 år, der er sådan noget som ekstremsport. Yeah. Altså det er jo blevet enormt stort. Og det er det, fordi jeg tror jo, at den hjerne, vi har, den har ikke ændret sig voldsomt meget fra stenalderen. Så vi har et behov for en vis form for frygt. Vi har et behov for ligesom at være... lige sådan lidt på tæerne. Ja, præcis. Og det er jo også derfor, jeg tror, at der er så utrolig mange, der har angst. Mm. Men vi har ikke noget konkret at være bange for. Mm. Fordi alt er ligesom, vi er nurset hele vejen igennem. Ikke? Ja, ja, ja. Og der tror jeg, når der så sker sådan noget som det her, så er der jo dels nogen, jeg har læst et sted med en, der havde OCD, som var bange for bakterier, som synes det var da dejligt, nu var der alle andre, der havde det på samme måde som hende. men også, at vi
der kommer det der beredskab, ikke? Mm. Der kommer det der beredskab. Folk går ud på altanerne og synger. Vi melder os til i håbetal for at købe ind for andre. Altså, der sker en, sådan en meningsforstærkning. Mm. Vi bliver meget mindre i tvivl om, hvad livet går ud på. Jeg tror, det der med at udvikle sin karakter kommer frem igen, ikke? Mm. At man ikke bare har, det er ikke bare et spørgsmål om, hvor mange likes man har på Facebook. I forbindelse med det døde land, er det jo, kan man sige, det bliver jo på en eller anden måde temaet, hvad er et menneske? Mm. Og for mig er det jo et menneske, man er først et menneske, når man er i en relation. Altså, ja. jeg bruger det der Martin Buber-citat med, jeg bliver først jeg, når du er du, ikke? Og det er først i mødet, jeg bliver til. Og det på en eller anden måde er noget grundlæggende menneske. Og det har vi været ved at tabe. Mm. Og der tror jeg, at den her krise kommer til at få betydning. Og den kommer også til at få betydning på den måde, at det, at verdenssamfundet i højere grad end nogensinde før har smækket hælene sammen og stået sammen, ikke? Mm. Det gør jo også, at pludselig kan man også se, at måske kan vi også overvinde klimakrisen. Ja, yeah, ja. Yeah. Altså det er pludselig blevet en mulighed. Mm. Hvor før har det været sådan en hypotese, ja, det kan vi jo godt, hvis vi står sammen, men altså det kan jeg jo ikke. Det kan man, altså man har ikke fantasi til at forestille mig, at det kan vi. Jeg så lige, at EU-lederne har meldt ud i dag, at det skal være en grøn genopbygning efter corona. Mm. Ja, og det er jo, altså der ligger jo nærmest en utopi, ikke? Eller sådan, altså det, så det er jo det, altså også med den her konference, som hedder, altså Utopia and Dystopia, det er så tæt forbundet, ja. Ikke? Altså, ja, det er ret interessant. Altså, der er det her med i dine bøger, at du netop er børne- og ungdoms romaner, i hvert fald som meget som min generation har læst fra dig, men at det jo ikke er nogen, man vokser fra, ikke? Men det er mere nogen, man vokser med. Om det er noget, du sådan skriver ind i dine bøger, er det noget, du tænker over sådan bevidst, når du skriver de her universer, altså at netop, at det er noget, altså det her med det almen menneskelige og sådan det universelle i det. Altså for mig, at den her, de fantastiske genre, det er det indre landskabsrealisme. Mm. Og det at læse, det at skrive, det at konstruere universet og temaet og karaktererne og kampene, det er at ligesom at være kartograf i et ukendt landskab, hvor man, hvis det er en god bog, så er det en sådan slags tourguide igennem det indre landskabs jungle, hvor man får mulighed for at prøve nogle stier, man måske ikke selv havde set. Mm. Og derfor, når bøgerne fungerer, som jeg gerne vil have, de skal fungere, så kan man læse dem på mange forskellige måder. Man kan læse dem som ung, som bare en spændende historie. Og så kan man vende tilbage til dem, og så er der nogle flere lag. Og den form, som jeg arbejder i, når jeg skriver, den tilgodeser lige præcis den her fortælling. Mm. Om at gå fra at være ingen til at blive nogen. Det er simpelthen, det er jo bare et folkeeventyr, der er bare pustet godt op på alle måder, ikke? Yeah. Men det er den samme fortælling, som du finder i folkeeventyrene over hele verden. Mm. Jeg har aldrig følt trang til at skrive realisme. Mm. Jeg skriver heller ikke dem der, hvor der ligesom er de der dobbelt eksponering, hvor der på den ene side er den almindelige verden, og på den anden side er den magiske verden. Hos mig der går det all in. Og det er fordi, at jeg dybest set er utrolig fascineret af den fortælling, fordi den siger jo noget om, den siger noget, som alle i hele verden kan relatere sig til. Mm-hmm. Fordi alle har jo været børn. Yeah. Og alle har på et eller andet tidspunkt stået der og skulle ud i verden og blive til nogen. Min søn, jeg tror han var 3 år, og så sagde han en dag, mor, hvilken fortælling bor vi egentlig i? Nej, hvilken historie bor vi egentlig i? Og der var jeg så faktisk ret kvik, fordi jeg sagde ikke, vi lever da ikke en historie, det her, det er jo virkelighed. Mm. Så jeg nåede ligesom at tage mig i det og sige til ham, ved du hvad, det er jo sådan set det, der er det spændende. Vi ved ikke, hvilken historie vi lever i, men vi ved, at vi er hovedpersonen, og vi ved, at vi er helten. Mm.
som nok skal klare det. Det er meget smukt. Nu nævnte du det her med, at du aldrig har haft, altså du aldrig overvejet at skrive realistiske romaner, eller romaner inden for den sådan, realistiske genre. Men jeg tænker på, hvordan var din sådan, indgangsvinkel til de her universer? Var det fordi, du selv læste meget fantasy som barn? Der fandtes ikke fantasy, da jeg var barn. Nej, okay. Der fandtes pupbøger. Nej, men jeg er vokset op i et miljø. Min mor kom fra Centraleuropa. Så jeg er vokset op i et miljø med rigtig mange myter og savn og dukketeater og alle mulige sådan stiliserede udtryk. Mm. Og det har jeg altid været meget optaget af. Så jeg har læst, jeg havde en udgave af, hvad hedder Otto Gelsted, han har lavet græske savn og myter, ja, som jeg tror, ja, jeg fik, da jeg var 10. Okay. Og den læste jeg i stykker. Der kom simpelthen en hul i forsiden. Simpelthen. Ja. Og jeg havde også en samling af Charles and Mary Lamb, som hed Shakespeare for børn. Den læste jeg også i stykker. Mm. Og så har jeg læst eventyr og eventyr og eventyr og eventyr. Og været meget optaget af det. Jeg har også læst alt muligt andet. Jeg var sådan en, jeg boede i en lille by oppe i Hornsherred. Og der læste jeg jo alt, hvad der stod på biblioteket. Ja. Der 12-13 år, der var jeg jo helt færdig med børneafdelingen. Så læste jeg alt voksen. Jeg fattede ikke en bønne. Jeg har læst en masse H.C. Brander for eksempel. Jeg kan overhovedet ikke huske noget af det. Sådan kan jeg så godt lidt stadigvæk have det. Men ja. Men på den måde læste jeg rigtig, rigtig meget. Jeg fik en bog af min mor, sådan en dagbogsagtig en, der til min 12-års fødselsdag. Den forstod jeg faktisk ikke, hvad jeg skulle bruge til. Men så det år, fra jeg var 12 til jeg blev 13, så fik jeg de der oplevelser, du er i, at vågne om morgenen og bare være helt vildt sur, uden at vide, hvorfor man var sur. Men der fandt jeg så ud af, at når jeg havde det sådan, når jeg var virkelig forvirret, så hjalp det mig at skrive om det. Og det blev så til digt, og det blev faktisk ret hurtigt til sådan nogle små historier, hvor jeg brugte det at spejle min egen uro og fortvivlelse og hvad det nu var. Så var det den proces med at spejle det i en stiliseret verden. Mm. Den hjalp mig med sådan at kunne være i det. Så for mig har det, altså, der er jo mange forskellige tilgange til at skrive. Der er nogen, der skriver med udgangspunkt i karakter. Og der er nogen, der skriver med udgangspunkt i plot. Der er nogen, der skriver med udgangspunkt i universer. Og jeg skriver meget med udgangspunkt i temaer. Altså, jeg sidder jo og skriver på en ny, meget stor roman også, som jeg faktisk ikke ved, om jeg når at blive færdig med, inden jeg bliver for gammel. Men nu prøver jeg. Det kan man jo ikke vide, vel? Så derfor har jeg besluttet, at jeg udgiver den ikke, før jeg er helt færdig med den. Men der er jeg optaget af den her måde, vi i vores kultur, eller i den, altså i den industrialiserede kultur, eller den vestlige kultur, eller hvad man nu skal kalde den, os der har bestemt, at det er os, der ejer naturen, ikke? Hmm. Og at vi kan sådan set gøre med den, som vi vil. For vi er ikke natur. Vi er noget andet. Noget storslået. Og en af de måder, vi blandt andet gør ting på, det er jo altså hele den måde, som internettet fungerer på. Og den måde, de sociale medier fungerer på. Hvor du hele tiden iscenesætter dig selv. Men hvor du ikke får lov til at få... Altså, du kommer aldrig til at stole på dine egne erfaringer og sansninger, fordi du hele tiden lever i på et niveau, hvor det er andre spejlinger af dig, der ligesom bestemmer, om det har været en god dag eller en dårlig dag. Og det betyder jo så, at fordi du ikke stoler på dine egne erfaringer og sansninger, så har du heller ikke noget kompas, når du står i en situation, hvor der ikke lige er en, du kan ikke lige lave et opslag på Facebook, ikke? Og det har jeg så knoklet med faktisk rigtig længe, fordi den måde, vi opløser hele de der grundrelationer, som jeg bliver først i egen, og du er du,
Den bliver jo opløst, når du er ikke nødvendigvis du, fordi du kan udgive dig for at være en helt anden, og jeg kan udgive mig for at være en helt anden. Så den der grundpræmis af, hvordan vi relaterer, og hvordan vi bruger hinanden til at sige, men jeg har relationen til den her person, som giver mig den her spejling, som gør, at jeg bliver bekræftet i, at der er noget, jeg er god til, og måske er der noget andet, jeg bliver bekræftet i, det skal jeg måske lade være med, ikke? Hele den grundrelation, den går ligesom, den bliver ligesom opløst. Og det har gjort det har været et kæmpestort arbejde at finde ud af, hvordan jeg laver lige præcis det, jeg snakkede om før, det der univers, ja, som kan blive den stiliserede model, som gør, at jeg kan læse det og læse det som en spændende historie, men jeg kan også læse det som noget, der ligger, hvor der er nogle flere lag i, ikke? Der har jeg faktisk været nødt til at etablere et univers uden for det her univers, som er mere balanceret. Det er mere balanceret, fordi det er et univers, hvor man skal faktisk kæmpe ret meget for at overleve på grund af naturen. Og så har jeg været nødt til at sende en derfra ind i det her andet univers. Fordi jeg var nødt til at have nogen, som havde den der, som stolede på sine egne erfaringer og sansninger. For at spejle det der på en måde, hvor det gav mening. En ting, som jeg skal huske at spørge dig om, det er, jeg kunne godt tænke mig her sådan på faldrebet, at om du har en fantasy-karakter, som du synes, du kan beskrive dig selv igennem, en fantasy-karakter fra et eller andet værk, enten selvfølgelig din egen, eller også andre internationale bog, film, hvem det er, men om der er en særlig fantasy-karakter, der sådan har en helt særlig plads i dit hjerte. Altså jeg tror, det var Voltaire, der sagde, at jeg er et menneske, derfor er intet menneskeligt mig fremmed. For mig er karaktererne jo også en rejse ind i nogle verdener og fornemmelser og måder at se på verden på, som hvor jeg selv undersøger noget inde i mig selv. Altså for eksempel historien om Mira, den skrev jeg jo for at komme overens med med de fortællinger, jeg selv var blevet ligesom låst inde i, ikke? Jeg tror måske, hvis jeg skal sige noget, så tror jeg, en af de bøger, en af de serier, som jeg har været mest fascineret af selv, det er Nordlys-trilogien, ja, af Philip Pullman. Det er faktisk en syndefaldshistorie. Men så den ydre ramme er, at der ligesom er nogle multiverser, der er nogle, vores univers kører parallelt med et andet univers. Og det andet univers, de har stadigvæk den der nære forbindelse til naturen. Men det er også meget lukket kultur, man må ikke ligesom, den er meget religiøs, ikke? Den er meget lukket. Og der er nogle forskere der, som har undersøgt, at der er noget i nordlyset, som gør, at man kan rejse til andre verdener. Og det løser han løser det bare meget, meget smukt. Hvis man vil til noget med lidt mere, lidt flere kalorier i, så vil jeg foreslå glaspærlespillet af Herman Hesse. Ja. Den måde, han vender nogle aspekter fra, hvad man tror, det er, til hvad der sker med det, når det går igennem et menneske, der vokser. Ja. Så det tror jeg nok ville være, eller det ville være mine anbefalinger, de to der. Ja. Det har været sindssygt spændende at høre dig snakke om dit forfatterskab og hele tilgangen til det her med fantasy universerne, som jo netop altså har så meget udgangspunkt i, hvem vi er som mennesker og den verden, vi lever i, og vores fællesskaber og relationer og alt det her. Jeg synes, det har været mega spændende, og jeg er glad for, at det kunne fungere over Skype på sådan lidt mærkelige måder. Det var jo som sagt sådan lidt en jomfru-rejse ud i at lave sådan et interview over Skype, og jeg er virkelig glad for, at du ville være med på den. Og så glæder jeg mig vanvittigt meget til en dag på sine fingre og læse den bog. Altså ellers, ja, så skal det der binde et, altså så må det komme ud. Eller.